Mads her. Og i dag der er jeg hjemme hos min mormor. Og jeg vil bare gerne lige fortælle jer noget om FIFA. Og det er fordi, at vi kan ikke lave videre på FIFA Superligaen. Det der Barcelona med Barcelona i Superligaen lige nu. Og det er fordi, at jeg kan ikke lige starte FIFA op lige nu. Jeg ved ikke, hvad det er, der sker. Men når jeg går ind på FIFA, så går den bare i sort skærm, og så gider den ikke at gå ind på FIFA. Så det er rimelig nederen. Og så vil jeg også bare fortælle jer, hvis I undrede jer over, hvorfor jeg havde det her ar her, lige her. Så fortæller jeg det nu. Det er fordi, at på min fars 40-års fødselsdag i august måned, der løb mig og Mathias på løbehjul, og så faldt jeg over en kantsten og blev hul hele vejen igennem. Jeg har også et lille ar her, man kan bare ikke særlig godt se det. Så blev jeg hul hele vejen igennem herfra og herind til. Så skulle jeg på skadestuen, og så fik jeg 2 sting herude og 2 sting herude. Eller herinde. Så det var bare lige det, jeg ville fortælle jer. Og så vi kommer nok kun til at spille FIFA på Mathias' Playstation. Undskyld, at vi ikke laver så mange videoer her for tiden, men det er fordi, at det ved jeg ikke. Nå. Ses.